Peter Risgaard, værsgo. Ja, jeg står her med den næste taler, Lisette Risgaard, undskyld, og du er klar til at indtage scenen. Vi snakkede sammen lidt tidligere, men jeg vil godt spørge dig lidt igen her, fordi du kandiderer jo til at overtage posten som formand for LO, så det er også en lidt en valgtale for dig. Hvad vil blive mærkesagen for dig? Altså, du sagde tidligere, at LO skulle have en skarpere profil og mere markant profil. Hvad mener du med det? Jamen, jeg vil godt ligesom sige, at det her, det er ikke en formandskandidat-tale. Det her, det er en næstformand for LO 1. maj tale, præcis som jeg plejer at gøre det. Og så er det klart, at de mennesker, som har interesse i at vide, hvad er det, jeg står for som formandskandidat, de kan både læse det rundt omkring, og de kan også høre det på de møder, vi holder. Så jeg vil gerne sige, at min 1. maj tale i dag, det er en LO-næstformandstale, som taler på alle 17 medlemsforbunds vegne. Og den har selvfølgelig fokus på dels, hvad er det for en situation, vi er i, hvordan er det, vi stadigvæk skal blive stærkere, vi skal have skabt flere job, vi skal have skabt et dagpengesystem, som rækker ind i 2015 og frem. Vi skal tage vare på den utryghed, som er ude blandt vores medlemmer derude. Vi skal have trygheden tilbage. Og så er det selvfølgelig også et pip både til arbejdsgiverne om at oprette de praktikpladser, der mangler, og selvfølgelig også tage noget af den arbejdskraft, som står derude, når nu det er, de mangler arbejdskraft. Ja, og du sagde til mig tidligere i dag, at du var meget glad for den melding, Helle Thorning var kommet med omkring dagpengene. Prøv lige at fortælle igen. Jamen det, jeg siger, det er, at Helle Thorning har jo tidligere sagt, at ja, de vil et nyt dagpengesystem. De har også som regering nedsat en dagpengekommission. Det, der er vigtigt for mig at sige, det er jo, at både Enhedslisten, SF, Socialdemokraterne og Dansk Folkeparti har jo tidligere været ude at sige, at ja, de kan godt se, at vi skal gøre noget ved det her dagpengesystem. Det, der er nu, det er jo også, at Lars Løkke har været frem og sige, ja, der skal et nyt dagpengesystem til, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Hvis du nu bliver formand for LO, synes du så, at LO skal bevæge sig tættere på Socialdemokratiet eller længere væk fra? Prøv at høre, vi samarbejder med den til enhver tid siddende regering og det til enhver tid siddende Folketing. I kan se på min farve, den er rød, den er jeg rigtig glad for, men vi kan samarbejde med alle. Det skal vi gøre, og det kan vi gøre, det har vi gjort altid. Jeg arbejder for at skabe resultater og for at lave kompromisløsninger. Det har jeg bevist, jeg kunne, det vil jeg også kende i fremtiden. Men når du så siger, at LO skal have en skarpere og mere markant profil, så lægger jeg også lidt i det, at I skal ikke være bange for også at tage en kamp med det kommende Socialdemokrati også. Vi bliver valgt af medlemmerne hver eneste dag. De kan vælge os fra, de kan melde sig ud, de kan melde sig ind. Det kommer ind på, hvad vi siger, hvad de ser, hvad de har forventninger. Det, der er vigtigt for mig at sige, der er forskel på at være valgt på Christiansborg og være valgt af medlemmerne. Og derfor skal der være den tydelighed omkring, hvad står vi på. Og så skal politikerne sørge for, fra Folketingets side, fra regeringens side, den til enhver tid siddende regerings side, at sige, hvad det de står på. Så ja, der vil være kant til den enhver tid siddende regering med det, vi ikke bryder os om. Du har også fortalt mig, at du går ind for en fusion mellem LO og FTF. Er du ikke bange for, at du kommer til at støde nogen i FTF ved at have både en markant profil og så en fusion med FTF, som jo ikke har tradition for at være særlig politiske? Bestemt ikke. Altså, det er sådan, at lige nu der sidder vi og taler om hvordan og hvorledes en ny hovedorganisation kan se ud. Det, der er vigtigt for mig, det er jo, at vi både taler med vores medlemsorganisationer og med hinanden om, hvordan skal det her setup være i fremtiden, og det kan vi sagtens finde ud af. Du er ikke bange for at gøre nogle FTF'er sure? Nej, bestemt ikke. Jeg har et rigtig godt forhold til FTF-organisationerne. Vi glæder os til at høre din tale. Det er godt. God fornøjelse. Og god 1. maj. Tak.